synes, at alle grænserne burde lukkes nu. Luk de grænser. Hvis én grænse bare er åben, så vrimler det ind med nudister, kriminelle, fulde østrigere og franskmænd med deres albehuer og frølår. Den nation, det er en svag nation. Hvorfor spiser de så lidt af sådan et lille dyr? Dolf, kan du ikke lige lade være? Vi er i gang med vores rollespil, der afslører den politiske proces. Det er ikke en del af politisk proces, men nej, men en rigtig mand, han vil lade råb og stop! Kan du ikke lige tie stille for helvede? Og hvad vil du gøre ved det, herr statsministerkandidat? Jeg siger, Dolf, det skal foregå fair og demokratisk. Hvorfor? Det eneste folk kan forstå, det er da det gennemførte brutale militærkup. Jeg er Ulla Terkelsen, og hos mig sidder statsministerkandidat hr. Dolf. Og hvad er dine budskaber? Anders Lund Madsen, han vil ikke fungere i fremtidens samfund. De ting, han siger, de er simpelthen for gakket. Sig dog noget fornuftigt, troldeunge! Godt, og hvordan med klimaet og miljøet? Mere forurening. Jeg er meget imod økologi. Det er noget hippierne, de har fundet på. Hvad mener du så, der skal gøres ved, at temperaturen stiger og polerne smelter? Ja, polerne smelter. Og hvad så? De er åbenbart ikke stærke nok. Nordpolen er acceptabel, men Sydpolen, det er noget værre skidt. Der bor kun beskidte nære ned sydpå. Og integration, hr. Dolf? Racer skal forblive rene. Det ved alle. Ville Jean-Claude Van Damme måske være smuk, hvis han var halv Eskimo? Skal jeg forstå det sådan, at du ikke kan lide Eskimoer? På et punkt kan jeg godt lide Eskimoerne, og det er, når de slår alle de der babysæler ihjel, som gør hverdagen til et helvede for alle os andre. Vi har ikke brug for et dyr, der bor nede under isen. De er umulige at holde styr på. Hvad laver de dernede? Babysæler er en forhindring for den måske smukkeste drøm af dem alle. Det totale overvågningssamfund! Ja, og så tror jeg, profilen er slut for i aften. Ulla Terkelsen takker af. Dolf! Ulla hader dig, og Margit hader dig også. La. Det er det eneste, jeg kan høre, når du forsøger at presse ord ud af det betændte sår. Du er siddende der, hvor andre har en pæn mund. Ja, så smutter du, fedtklump. Interviewet er forbi. Stop nu en gang. Det der, det er færdigt, du. Nu skal... Okay, Morgenthaler, så venter vi spændt på et resultat. Bliver det til noget? Er I spændte? Ja. Ja. Vinderen er... Magatut. Jeg kan ikke tabe til en nærhøvding. Det er urealistisk. Det vil være ligesom hvis Sylvester Stallone han tabte til Kuko Agami eller James Samson. Det er urealistisk. Jeg skrider. Vi ses, røvhuller. Vi kan bare ringe. Dolf, qu'est-ce s'il vous plaît en voiture ce tremont? Hvad er det for noget nære-vullabyg? Sid stille. Du skal ikke give mig ordre, Morgenthaler. Kan kommandovejen. Her kommer en ordre. Jeg vil meget gerne ligne Mogens Kammer. Han er en flot fyr. Hans ansigt er en mosaik af dødt hud. Dødt, men flot. Oui. Hvis jeg ligner Rasmus Klump bare en lille smule, så er du færdig. Oui. Eller Postman Per. Jeg hader Postman Per, den slapsvans. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at save Postman Per i stykker. Postman Per og min lille hund Emil. Lige i hjertet på ham. Ja, okay, men det er altså Kat Emil, ikke? Lille Kat Emil. La, Margit. Det er det eneste, der kommer ud af din mund. Hund, kat, zebra, løve, tiger. Det er lige meget, jeg saver dem i stumper og stykker med min motorsav. Ja, men hvis du ikke kender sangen, så lad lige være med at synge den. Det er pisseirriterende at høre på, okay? Ja, Margit. Og måske saver jeg også et æren i stumper og stykker. Dolf, hvis du ikke passer på. Dolf, det er en lille bitte... Dolf! Sæt dig lidt tilbage. Hvad så se ned, hva'? Hvis jeg var blød. Vær lidt mere laid back. Ved I for øvrigt godt, at Leonardo da Vinci, han kunne på samme tid tegne med den ene hånd og skrive med den anden? På samme tid? Så kunne det være, at han skulle have nøjes med at lave én ting ad gangen. Så kunne det være, at han kunne lave noget, folk gad at glo på.
Han var en doven latino. En Antonio Banderas bare mere grim. Dolph, Leonardo da Vinci han har malet Mona Lisa, verdens mest berømte maleri. Nå, Mona Lisa. Uha. Så lad mig sætte det op sådan her. Vi befinder os i Vietnams jungle. Kuglerne flyver om ørerne på dig. Vietkonger og tiger slås om at tage dit liv. Hvem vil du helst have ved din side? Mona Lisa eller en indsatsgruppe bestående af B.S. Christiansen, Jean-Claude Van Damme, Sylvester Stallone, Chuck Norris? Mona Lisa, hun sidder bare der og smiler yndigt. De andre, de er trænede dræbere. Yndig model. Nej tak. Hensynsløse mordere. Yes, sir! Morgenthaler, er du ikke færdig med det der tegneri nu? Oui, Dolph. Lad os se det. Lyk. Oui, Lad os oui. se. Oh, voilà. Det er ikke godt nok malet, freak! Okay. Vi kan ikke have, han er utilfreds. Vi må ændre på det. Du laver lige en lille ændring. Øjeblik. Okay. Jeg ændrer det. Ja. Oui. Monet. Voilà. Ja? Okay, nu begynder du at se klart, psykopat. Du kan jo godt uddyre Morgenthaler. Godt, Dolph, så er du tilfreds. Så er det min tur. Rejs dig. Nu er det min tur til at sidde der. Jeg skal nu tegnes. Videre, Dolph. Kom så. Kaptajn Wulff skal til. Michael Wulff, du skal ikke give mig ordre. Det skal du ikke. Hold nu mund. Inden ugen er omme, vil man finde din livløse krop på bunden af havet. Med mange utallige cirkelspark lige midt i dit fjæs. Og jeg melder mig allerede som hovedmistænkt. Morgenthaler, er du klar? For det er din store udfordring. Du skal ramme min træk godt.